Bestil let en elcykel fra fatbikes.dk via disse 4 enkelte trin. Trin 1. Du finder den model, du kunne tænke dig at bestille på hjemmesiden. Derefter tilføjer du varen til indkøbskurven og fortsætter til betaling. Trin 2. Du modtager herefter en ordrebekræftelse samt en faktura på vores formidlingsprovision. Dette er beløbet, som vi opkræver for at oprette købet til dig via vores samarbejdspartnere. Bemærk, at vores formidlingsprovision er allerede inkluderet i den pris, du ser på hjemmesiden. Trin 3. Efter du har foretaget den første betaling, vil du modtage oplysninger om, hvor det resterende af beløbet skal sendes til. Dette gøres via en bankoverførsel til vores samarbejdspartnere. Der ligger en guide på hjemmesiden, som du kan følge, hvordan du laver bankoverførslen til vores samarbejdspartnere. Bemærk, at nogle af samarbejdspartnerne også tilbyder betaling via PayPal. Trin 4. Når du har lavet den sidste overførsel til vores samarbejdspartner, vil du herefter modtage en bekræftelse fra os, når betalingen er modtaget. Når ordren er afsendt, vil du modtage et sporingsnummer fra vores samarbejdspartner. Det er lige til, nemt og enkelt. Du modtager ordren inden for den givne forsendelsesperiode. Hvis du har problemer, så kan du skrive til os på info@fatbikes.dk. Så kontakter vi vores samarbejdspartner på dine vegne for at løse problemet hurtigst muligt. Vi har etableret samarbejdsaftaler med de bedste leverandører på markedet for at sikre dig den højeste kvalitet til den bedste pris. Send en bestilling allerede nu.